Altså, som jeg ser det, så tror jeg, at mig og Nick, vi står rimelig sikkert sammen til parceremonien i morgen. Men det er også bare sådan, at Karina godt kunne finde på at fuck det hele op i aften. Som det er nu, så tror jeg helt klart, at det er Susan, der ryger. Susan? Karina kunne aldrig finde på sådan Susan, sin bedste veninde hjem. Så jeg skal til Nick og Karina. Hej. Søs, jeg låner lige dine eyeliner. Ja. Ej, hvem tror du, der kommer i dag? Frederikke, hun sagde, at både Nick og Thomas og Lars var der. Ej, hvis Susan kommer, skal jeg bare så meget have hendes autograf. Du kommer ikke for helvede. Fuck, du ved godt, der står, at vi skal være der kl. 10 for at komme ind. Seriøst, ej. Fuck. Mor? Ja? Vi tager lige over til Sara. Nu kommer der hjem klokken lorten. Ja. Er du klar? Klar. Tak. Vi skal sgu da rimelig fræk ud. Skal ind og se Paradise. Hey, Lalla, kan bare til hjem? Kom nu, det dag, vi har jo ikke engang set dem endnu. Ej, det er fint. Sidder der endnu. Men skal ikke gå videre i byen?